Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til City Life Tycoon. Ja, jeg har fundet endnu en tycoon, jeg gerne vil spille. Jeg elsker simpelthen de spil. Jeg synes, det er det mest fede, man kan lave i Roblox lige nu. Kender I godt det der med, at når man bare finder et eller andet, som man vildt godt kan lide, og så bliver man bare totalt besat af det, og bare har lyst til at fortsætte. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere Tycoon og se mere alt andet, det laver, så kunne det være en super god idé, hvis du husker at abonnere til kanalen, ligesom Luca og Naja og Morten og Aya. Det rimede. Det gør du ved at trykke på den røde abonner-knap, og hvis du trykker på klokken, så får du også en notifikation, når jeg lægger nye videoer ud. Men vi skal altså have vores første arbejder. Det er simpelthen den første beboer i vores by, og han går bare og kaster med penge, og kaster med mig, og kaster med penge, og kaster med mig. Det er sådan en ren forhindringsbane, det her, han laver for mig lige nu, ikke? Jeg tror gerne, jeg vil have en mere. Han bliver lidt ensom. Åh, vi har ikke penge nok. Rip. Men det har vi altså nu. Jeg har også tænkt lidt på, at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan en daglig quiz i nogle af videoerne. Når jeg siger daglig, så mener jeg måske ikke helt daglig. Men hvis du godt kunne tænke dig at se en quiz i videoerne, så må du gerne lige skrive, om du synes, det er en god idé. Jeg har i hvert fald et spørgsmål til jer i dag, som jeg godt kunne tænke mig, at I prøvede at svare på. Men det er altså meget svært, så det er kun de allermest trofaste seere, der kan svare på det. Og spørgsmålet, det lyder altså, hvilken Minecraft-serie, som jeg har lavet, sluttede jeg af med at dø 100 gange? Og der skal vi altså bruge navnet på den serie, så skriv lige det som en kommentar. Og hvis du ikke kender svaret, så fryg dig. Hvis du husker at se med, så kan det være, det er den her video, der kommer et spørgsmål fra en anden gang. Vi skulle lige have endnu en arbejder. Og jeg kan se, at den her tycoon, der er det altså også sådan, at de grønne, det er altså dem, man tjener penge på, og de røde, det er dem, som bare er pæne. Men vi er nødt til at have noget, der er pænt også. Og så kan vi lige samle vores penge op her. Vi skal lige have en shiny conveyor. What? Prøv lige at se, hvor stærkt det går med pengene nu. Okay, nu går det stærkt. Nu begynder vi at få de gode penge hjem. Vi skal også have nogle døre, så der ikke er nogen, der stjæler vores by. Vent, vil det så sige, at det er mig, der er borgmester? Borgmester Duna. Det kan jeg godt lide. Det klinger rigtig godt. Vi skal også lige her udenfor, så skal vi have en sti. Og så kan vi jo overveje, om vi vil have double coins. Det koster 500 rubox. Det bliver et nej tak lige nu. Og man kan også købe coins her. Kan vi klikke? Nej, det kan vi ikke. Men vi kan klikke her. Okay, det er jo faktisk vildt billigt. 25 rubox for 50.000. Det er overhovedet ikke dyrt. Men det er også en nem måde at tjene penge på for dem. Men vi har så allerede 2.000 penge der. Lad os fortsætte med at bygge en vej herude. Så dem derinde, det er mine tjenere. Eller det er mine bankmænd. Ja, de kan fortsætte med at lave det derinde. Og så bygger vi lige en vej her. Hvad? En bil? For Robux? Nej tak. En lastbil for 1.000. Eller det er ikke en lastbil. Men det er i hvert fald min bil. Så kan det godt være, at det ikke er en sportsvogn. Men det er min bil. Nu er det altså net. Så ved vi, nu skal vi passe på, at der ikke kommer monstre. Så vi skal lige ind og bygge væggen, ikke også? Sådan der. Så lad os lige samle lidt flere penge op. Der er også en væg herovre, vi kan sætte. Og her. Så, hvad er det her? Anden etage, trapper. Vi er i banken nu. Prøv lige at se, jeg har en bankboks. Jeg kan kravle på den. Så skal vi også have nogle pillars. Og der er dem der. Ja, de er pæne. Og dekorationer. What? Jeg købte dekorationer, og så var der ikke engang nogen planter. What? Hvad er det her for et sted? Skal man ikke have planter i banker eller hvad? Lys? Ja, okay. Hvad med op ovenpå? Der vil jeg også gerne have en væg. Ellers så kommer monstrene jo bare ind fra oven. Det kan vi jo heller ikke have. Så, og så kan vi få et tag på det her hus. Og så kan vi få alle mulige andre ting herinde. Og jo, køb planter! Lige meget med den etage der, vi skulle lige købe planter. Nå, så det er de to der, der står der. Det var lidt fæsent. Hvornår bliver det dag igen? Jeg synes, det er meget mørkt og meget trist. Jeg kan godt lide lys og farver. Lige nu der er det mørkt. Så lad os lige købe resten af tingene heroppe. Der var ellers en stor lysekrone, men jeg synes ikke rigtigt, den lyser. Jeg tror, vi er færdige heroppe nu. Så kan vi lige hapse nogle penge, og så kan vi gå ud, og så kan vi... Ja, det der gider vi ikke. Er der ikke noget, vi kan tjene flere penge på? Ikke sådan lige umiddelbart, men vi kan købe en vej. Og må ikke den føre hen til noget, som vi kan tjene penge på et tidspunkt? Vi har lige råd til en parkeringsplads. Det har vi. Nå, ja.
Den tjener vi ikke rigtig penge på. Jeg vil gerne tjene flere penge. Nå, men lad os lige tage vores bil. Lad os lige køre ud og se, hvad vi kan opleve. Det er vi nødt til. Ej. Førersæde, tak. Ja. Den er svær at køre i, den her. Men vi kan køre igennem sådan nogle ringe. What? Så er det lige pludselig som at køre guitar-race. Det er jeg bare rigtig god til. Det taber jeg aldrig. Okay, hvad? Hvor vi får penge det her? What, var cool. Jeg skal lige springe over, hvor... Vi skulle lige springe over hjørnet, men det gik ikke så godt. Men vent, hvor skal vi køre hen? Der er en by her, men det er jo ikke min by. Er vi kørt til nabobyen? Det er ikke min by, det her. Nu blev det dag igen. Det var bare rigtig dejligt. Gav vide, om det er sådan en daglig måde at tjene penge på, man kan køre ud og så køre ind i de her ringe. Det kan selvfølgelig også godt være, at det kun er én gang. Vi kører lige herhen, men jeg vil altså heller ikke køre helt hen til Blå By, fordi jeg vil ikke have afsløret, hvordan det ser ud. Så er jeg hjemme i min by igen. Og lige før jeg blev kørt ned af min bil, men god parkering. Ja, den kan vi måske godt øve os lidt på til en anden gang, men okay. Vi har lige fået nogle pillers, og så skal vi have et skilt. Sådan, så står der bank. Jeg synes, det er lidt irriterende, vi skal være færdige med banken, før vi kan gå ud og fortsætte på en anden bygning. Og det er faktisk ikke en bygning, vi skal faktisk udvide øen. Det er også sejt, når man kan det, men så har vi kun 20 penge tilbage, så jeg skal lige ind og hente nogen. Det er så dejligt at komme ind i min bank, fordi der står Kurt, og der står Jeanette, og der står Jake. Jeg har sikkert glemt, hvad de hedder lige om lidt. De kunne godt tage at tage nogle navneskilte på. 12.000 penge. Jeps, så er vi klar til at lave noget herover. Vi skal udvide vores by, og jeg glæder mig helt sindssygt. Vi skal have en park. Okay, jeg kunne måske godt tænke mig et hus først, hvor jeg kan bo. En pengeindsamler. Yes. Hvad er det her? Det er ikke en almindelig park. Det ligner da til forveksling en forlystelsespark. Vi skal lige have en port til. Det er vigtigst. Og en væg. Og bænke. Og så noget grønt her. Måske er det bare en almindelig park. Men jeg har da aldrig oplevet, at der bliver krævet penge for at gå ind i en almindelig park. Det har jeg faktisk. Har jeg ikke det? Det ved jeg ikke. Så skulle det nok være en dyrepark eller sådan noget. Vi må lige se, hvad den bliver til i hvert fald. Jeg kan godt lide, at der er masser af natur midt i vores by. Og så kan man også komme ud på alle sider. Det er også bare dejligt. Det skal nok blive super godt, det her. Jeg synes stadig, det er mærkeligt, det der med billetboden for at komme ind og nyde noget vaskeægte natur. Det burde være naturligt, og det burde være gratis. Men på den anden side... Jeg ved, om billetindtægterne går til os. Fordi så er jeg da glad for, at det koster penge. Men stadig, det er måske noget, man ikke har så god samvittighed med at gøre. Jeg har brugt alle pengene, så jeg kunne godt bruge nogle ekstra. Men jeg kunne vildt godt tænke mig, at der er begyndt at komme besøgende i vores by. Eller beboere. Der er bare mig og bankmedarbejderne. Hvem tjener vi penge på? Er vi så færre? Ej, det er vi ikke. Der er bænke herinde, der også skal sættes. Og så skal der være et springvand, og det har vi ikke råd til. Vi må lige herover og hente nogle penge. Jeg synes, jeg kan høre en politibil hele tiden, og jeg vil bare lige sige, det er fuldt ud lovligt, det jeg har gang i. Man må godt opsætte en by i et øget område. Det må man gerne. Så lad os sætte det her springvand her. Det er fint. Der er åkander. Det er meget beautiful. Vi mangler lige nogle lamper selvfølgelig, så man kan se noget. Okay, vi mangler flere ting. Vi skal have lamper i alle sider. Jeg vil ønske, at vi sådan selv havde mere kontrol over, hvad der skulle være i den her pakke. Vi kunne anlægge nogle fine buske eller flotte blomster eller et eller andet. Det kan jeg så godt lide. Jeg har faktisk gået i gang med at sætte blomster i min egen have i virkeligheden. Og en gang imellem, så poster jeg lige sådan et billede eller noget på Instagram, eller i min story på Instagram. Og hvis du kunne tænke dig at følge med, så hedder jeg altså Bedun Ananas. Og det er der ikke nogen, der skal undre sig over, at jeg hedder Bedun Ananas. Men der kan du altså følge med, hvis du har lyst til at følge lidt med i min hverdag, der poster jeg nogle billeder en gang imellem. Og det kan godt være, at det er fuldstændig uinteressant for dig, men det er altså også 100% frivilligt. Vi skal udvide øen her, og så skal vi have en vej. Og så skal vi have en skyscraper, men det har vi ikke råd til. Men det kunne da være, at vi snart havde råd til det. Jeg synes faktisk, det går lidt langsomt med penge, så jeg overvejer lidt, om vi måske skulle...
gøre det her, hvor vi kun bruger 25 Robux, og så får... Eller ej. For 77 Robux kan vi få 250.000 penge. Det gør vi altså lige. Så kan vi komme lidt hurtigere til de gode ting, ikke også? Og det er altså ikke fordi, jeg opfordrer jer til at gøre det. Det er bare fordi, så skal vi ikke sidde og glo på, at jeg står her og venter på, at jeg tjener penge nok. Nu skal vi have en skyskraber. Man kan tjene penge herover. Jeg er ved at lave en ny bygning, mand. Så skal vi have gulvet herinde. Vil det sige, at vi kan bo her? Vi skal have en dør herind til i hvert fald. Er den tyveri sikret? Det tror jeg ikke. Jeg tror så, den er tyveri velkommen. Man skal bare gå derhen, og så åbner den af sig selv. Så skal vi have en parkeringsplads. Så skal vi have en vej. Og jeg tror også gerne, jeg vil have mere herinde. Der er nemlig noget, vi kan tjene penge på, og det siger vi aldrig nej til. Der er en arbejder. Nej, du må ikke høre musik, mens du arbejder. Det er uhøfligt. Nå, vi skal have en mere. Han hører heldigvis ikke musik, men han har heller ikke noget ansigt, så... Så skal vi have en her også. Han er sød. Han er min nye kæreste. Jeg tror, han hedder Jokum. Ej, det skal han ikke hedde, fordi det rimer på Lokum, og så bliver han mobbet. Men hvad? Af den grund, så skal han hedde Jokum. Han skal ikke finde sig i noget. Jeg er sikker på, at han er rigtig stolt af at hedde Jokum. Jeg synes faktisk, det er et flot navn. Det var derfor, jeg valgte det. Ej, hvor bliver det fint her. Og så skal vi have planter. Men er det en restaurant, der er hernede i bunden? Ej, hvor fint, og vi har fået vores første besøgende, eller vores første beboer i byen. Jeg vil på date med hende her. Jokum, du kigger ikke lige nu, vel? Vi er bare veninder. Hun er meget buff, vil jeg sige. Så er det meget modigt at tage sådan en spaghetti-strop-trøje på. Jeg vil også have en spaghetti-strop-trøje på. Det har jeg ikke. Prøv lige at se, hvor stærkt det går med pengene nu. Det er jo bare så dejligt. Så skal vi have en første etage, den koster så også lige 40.000. Og elevatoren derop, det er seriøst bondefangeri. Vi køber en første etage, men vi kan ikke komme derop, så skal du lige betale endnu mere for at få en elevator. Så nu kan vi komme op ovenpå, og så kan vi købe en dør her. Men vent, bor man så her? Har vi seriøst ikke råd? Har vi allerede brugt alle de penge, vi købte? Ja, lige pludselig så er de penge altså ikke så meget værd. Man kan jo faktisk sige, at jo tidligere man køber det her, des bedre. Fordi man får ikke flere penge for de samme antal Robux. Så i realiteten, når vi kommer hertil, eller når vi kommer lidt længere, så er det her jo faktisk ikke så billigt mere. Fordi nu skal man bruge langt flere penge, når man skal bygge noget nyt. Ej, hvor er vores by bare hyggelig. Jeg elsker den. Men vent, har vi nu penge til at bygge noget ovenpå? Jeg kan ikke huske, hvor meget vi skulle bruge. Var det ikke 20.000 eller sådan noget? Jo, 20.000 for et gulvtæppe. Ja. Det er dyrt, det her. Jeg tror jeg gerne lige, at jeg vil hoppe ud her, og så jeg gerne lige sørge for, at jeg får nogle flere penge meget hurtigt. Vent, nu kan vi faktisk lave mere herinde i banken. Der er en dør her, og så kan vi fortsætte herude. Kan jeg vide, hvad vi kan købe her? En væg, og en væg. Hvad har vi så herinde? Der skal tag på, og så skal der dekorationer i. Det er et kontor, og så er der en bankboks, og det er altså en dejlig grøn en, som er dem, som vi tjener ekstra penge på. Af en eller anden årsag. Der er to af dem. Den havde vi ikke råd til. Men det har vi lige om lidt. Sådan der. Lad os lige hapse dem, og så lad os gå ind og købe den sidste bankboks. Så tjener vi altså hurtigere penge. Jeg vil ønske, man kunne se sådan, hvor mange penge i sekundet, man får ekstra af de forskellige ting. Så har man en bedre idé om, hvad der sådan ligesom kan betale sig. Jeg tror også, vi kan fortsætte herop ovenpå. Ja. Der er nemlig også udbygget. Jeg har bare ikke råd. Ved I hvad? Jeg tror, at jeg vil købe dobbelt penge nu. Bare for, at vi kan komme lidt hurtigere frem, og vi kan få det lidt sjovere. Så, nu er der allerede mega mange penge. Dem vil jeg gerne bruge op ovenpå. Så kan vi købe én væg. Vi har ikke råd til den næste. Men altså... Jeg stiller mig lige hernede. Ved I hvad, jeg tager på date med hende der, Bonnie der. Og så sidder jeg lige der og nyder en god middag med hende. Og så bagefter, så har vi langt flere penge, end vi havde til at starte med, ikke også? Så venner, så er der altså gået cirka 20 minutter, hvor jeg bare har siddet og gloet ind i søde Bonnies ansigt. Og vi har så også fået en ny besøgende. Det har været super hyggeligt, Bonnie, men jeg skal videre, fordi nu har jeg nemlig 1,64 million. Nu har jeg masser af penge, så nu gætter jeg på, at jeg har sådan cirka til 3,5 minutter. Men vi skal altså over i vores bank, og så skal vi fortsætte med at lave noget derovre.
Jeg har sagt til Maja, at hun gerne må bo i min by, fordi så kan vi nemlig få nye beboere i byen. Og det er altid dejligt med nye beboere i byen, ikke også? Men jeg synes, vi skal fortsætte ovenpå her. Men det er bare som om pengene de forsvinder så hurtigt. Vi skal have en væg her til 22.000 og en væg her til 25.000. Og så skal vi have et tag. Og så skal vi have dekorationer. Og det er bare et kontor, og vi har brugt så mange penge på det. Altså, jeg vil gerne have noget, vi kan tjene flere penge på. I det mindste ligger der lige sådan cirka en halv væg der. Nå, det kunne vi jo så ikke bruge til så meget. Åh, vi var faktisk mere i gang over i højhuset. Vi var jo faktisk nået til næste etage, og havde ikke rigtig råd til de ting, der var derovre. Jeg tror lige, jeg kører i min truck. Nej, det gør jeg ikke. Den sidder fast. Den sidder for evigt fast. Vi løber. Så lad os komme op på etagen ovenpå. Her, en workstation. Ja. Åh, hvad? Så sidder der bare sådan en agent og sidder og arbejder her. Og Maja har også fået arbejde. Det er dejligt. Og planter. Det er nogle flotte planter. Dem kan vi bruge til noget. Jeg troede faktisk, det her det ville være sådan en lejlighedsbygning. Men nu er der arbejdsplads, og det her det er kontor til 100.000. Og en dør. Og dekorationer. Og en plante. Hvorfor er det, at planterne altid er for sig? Det er meget sjovt. Okay, det kan vi jo så ikke bruge til noget, det her. Det var jo bare pynt. Vi kan ikke rigtig tjene penge på det. Men til gengæld, så er der rigtig flot udsigt herude fra. Så kan vi kigge ud over vores store, flotte by. Vi skal have en elevator herover til næste etage, tror jeg. Åh, hvad? Vi er oppe på taget. Og der kan vi altså få en helikopter. Vi har næsten brugt alle vores penge. Okay, men så kan vi i det mindste flyve frem og tilbage. Stop lige, vi skal lige have Maja med, kan jeg godt lige se på det hele. Hun stod der og var meget desperat. Nå, men er der så overhovedet flere ting, vi kan bygge? Vi skal derned. Ja, tilbage. Det er altså svært at styre, synes jeg. Stop nu, vi skal herned. Og så rundt igen. Og så herned, cirka der. Ja, jeg hopper altså lige ud. Expand Island. Okay, vi skal udvide. Og så skal vi købe en vej. Og en vej. Vi har næsten brugt alle pengene allerede. Og der er vitterligt gået 3 minutter, cirka. Der er noget med, man kan leje biler her, eller købe biler. Der er også en pengemaskine derinde, men vi er lige nødt til at købe en parkeringsplads først. Hvad ligger der til os her? Der ligger 100.000. Så køber vi lige nogle vægge. Det er simpelthen så dyrt allerede. Jeg synes, det går mega langsomt med pengene her i det her spil. Og jeg har endda købt dobbelt penge. Har jeg ikke? Jeg købte den da. Jo, det gjorde jeg. Ja, du ejer allerede den der. Så det er jo sådan set lidt rip. Jeg synes, at de ting, man ikke tjener penge på, men som bare er pynteting, dem synes jeg måske ikke lige burde være så dyre. Juhu, vi kunne lige bruge resten af vores penge på en dør, som vi ikke kan bruge til noget som helst. Men man kan ikke rigtig vælge bare sådan at komme videre, før man er sådan nogenlunde færdig med ting. Nå, lad os lige tage helikopteren her. Hvordan kommer jeg op? Kom op. Kom ind, Star Command. Jeg sidder fast. Sådan der. Lad os gå herover til. Er der noget, vi kan i vores bank nu? Jeg hopper ud her. Der er intet mere, vi kan herinde nu. Det eneste, vi kan gøre, det er at vente på, at vi tjener flere penge. Og så kunne vi selvfølgelig køre rundt og tage alle de der ringe rundt omkring på mappet. Til gengæld så er det ikke engang en daglig ting. Det er sådan ret hurtigt, man kan tage dem igen. Fordi jeg kørte lige hen til den anden ø, fordi de ikke rigtig havde bygget noget. Og så kørte jeg tilbage, og nu kan jeg tage dem igen på vejen tilbage. Jeg har også lige taget dem her, så jeg vil sige, det er ret hurtigt, man kan tage dem igen. Så kan man jo egentlig bare køre rundt her, i stedet for at stå stille. Kan jeg vide, om det giver det samme at flyve ind i med helikopter? Ja, det giver det samme. Så vil jeg nok sige, det er lidt nemmere at køre i bil, men okay. Ej, vi nåede det ikke. Det er lidt sjovt at hoppe ud af sin helikopter, fordi så presser man den bare ned på jorden. Nå, nu må vi have en masse penge. Jeg synes, det er meget få ekstra penge, vi har fået i mellemtiden. Vi har jo til et par vægge, og hvad har vi så mere til? Så har vi til loftet. 100.000 for at få en, der arbejder her, og det er ekstra penge. Lige om lidt har vi også råd til den anden. Lige om lidt. Ja. Om et par minutter har vi råd til den anden.
Nu kan vi købe endnu en medarbejder, og vi kan faktisk også godt købe nummer 3. Jeg skulle lige være sikker. Jeg vil ikke have det gulvtæppe, jeg vil have flere penge. Altså, det kan godt være, at vi får flere penge, men tingene bliver altså også dyrere. Jeg synes, det er lidt svært med det her spil, fordi jeg synes, det går rigtig langsomt. Så kan vi få et gulvtæppe, juhu, men vi har ikke råd til det næste gulvtæppe. Til gengæld har vi råd til et skilt herude. Yes. Sådan, så har vi fået hvilket skilt? Jeps, en hvid skrift på hvid bygning, hvor der står car dealership. Okay. Nu er jeg tilbage, og jeg har sparet lidt flere penge op, men jeg har så også været væk i et godt stykke tid. Jeg har nået at lave en hel manicure i mellemtiden, men nu har vi altså også næsten 3 millioner. Og hvad skal vi så bruge de 3 millioner på? Ja, det skal vi jo så finde ud af, fordi vi var jo helt sikkert i gang med noget lige herovre. Lad os lige respawn min bil. Den vil jeg gerne op i, og så lad os lige køre en tur. Den er simpelthen dårlig, den her bil. Sådan, kom nu. Er der egentlig andre steder, vi kan udvide? Det tror jeg ikke. Altså, vi havde den her parkeringsplads her, og der skete ikke rigtig noget. Lås op, efter du er færdig med benzin- eller tankstationen. Vi har ikke engang en tankstation, så der er nok lange udsigter til det. Men vi var i gang med noget herover. Der kan vi købe et indgangsskilt. Men vi er også i gang med noget herinde. Jeg vil gerne lige have den der. Cars. Okay, så det var stadig det samme sted. Ja. Jamen, så lad os gå ind og bruge vores millioner på et gulvtæppe. Vi skal lige have nogle penge med. Det var næsten penge nok til at betale for gulvtæppet. Men kun næsten. Hvad er det overhovedet for nogle medarbejdere, der er herinde? Det er mekanikere. Men samtidig så er de helt vildt beskidte, så de har ikke nogen til at arbejde ved kassen for dem. Bliver der så ikke helt beskidt ud over det hele? Jeg vil i hvert fald ikke arbejde her. Men her, der kan vi købe nogle dæk. Der står endnu en mekaniker. De hedder alle sammen EM. Else Marie. Ah. Det må helt sikkert være det, han hedder. Vi skal også have nogle dekorationer her. De smukke dekorationer. Planter. Planterne, de er vigtige. Ja. Og så noget lys også. Det ved jeg ikke, hvor vigtigt jeg synes er, men det skal vi have. Buy Extend Dealership. Det må vi jo gøre så. Så hvad betyder det? Betyder det, at vi kan få flere biler? Jeg har ikke set den eneste bil indtil videre. Hold da op, vi har brugt mange penge på det her. Nu vil jeg gerne have en bil. Buy decorations. Det var overhovedet ikke en bil, det der. Køb planter. Yes, ja tak. Køb lys, okay. Køb podie. Nu har jeg kun 1 million tilbage, men jeg har altså også fået en bil nu. Og så kan vi købe et podie her til 300.000. Endnu en bil. Og så her til 400.000. Og så har vi faktisk næsten brugt alle pengene igen. Altså, jeg synes godt nok, man hurtigt får brugt de penge her. Jeg tror faktisk, vi har fået besøg af nogen. Jeg synes, jeg så en bil, der kørte forbi lige før. Jeg ved, hvor de blev af. Vent. Er det der min bil? Så må det der være en andens bil. Helt sikkert. Jeg blev forskrækket. Else Marie, for pokker, du ikke står der og forskræk mig. Er der nogen herude? Er der nogen inde i den der bil? Hvad sker der? Nej, det var måske min bil. Hvad så med den her? Er det som i... Det snakker vi ikke om. Men det er også min bil. Der er bare 2 biler. Jeg ved ikke. Muligvis er der er nogen, der kører ind i den der bil. Fordi hjulet, det drejer af sig selv. What? Det er mærkeligt, det der. Hvad sker der? Hvorfor drejer det af sig selv? Men jeg kan jo godt køre i den, bortset fra, at jeg kan ikke køre den. Jo, jeg kan. Hvorfor kan jeg køre i den? Så forvirret er jeg. Vi kan købe en vej ud herfra, den er faktisk ikke så dyr. Jo, når man ikke har nogen penge, så er den selvfølgelig dyr. Men hvad kan vi herovre? Bare GTR car. Vi har altså ikke råd. Men vi kan købe endnu en bil her for Robux. Nej. Jeg synes, det er totalt mystisk, at der pludselig står 2 biler. Fordi når man respawner, så plejer den først at forsvinde. Og jeg synes, jeg så en, der kørte herude lige før, men de er der ikke. Vi kan købe en butik herovre. Åh, hvad? Vi har nok ikke råd til særlig meget i butikken, men vi kan da købe den. Vi skal lige have nogle penge der, og så kan vi købe væggen. Den ene væg. Og vi har ikke råd til døren. Okay, nice. Jamen, så vil jeg gå tilbage til min bank. Der er ret lang vej. Åh, der løber en derovre. Jeg skal over og se, hvem der er, der er flyttet ind i vores by.
Jeg vil gå igennem parken. Det er hyggeligst. Dejlig parkluft inden midt i byen. Altså, jeg troede, det skulle være fedt at være borgmester, men man er faktisk ret fattig, når man er borgmester. Det er faktisk ikke så godt. Hvor blev du af, da jeg var her lige før? Er hun gået ind i min bank? Hvis hun er gået ind for at røve min bank, ikke? Hun var ikke gået ind for at røve min bank. Hun var gået ind for at køre mig ned. Helt ærligt. Har du fået lov til at svømme med mit springvand, hva'? Det tror jeg da vist nok ikke, du har. Ej, jeg blev helt forskrækket. Nu kan vi købe en dør her, fordi jeg er låst op for butikken. Det er jo ikke så dumt, vel? Bortset fra, at vi ikke rigtig har råd. Vi har fået flere gæster, prøv lige at se. Det vælter med gæster i vores by, ikke? I må faktisk gerne bo her, bare hvis I medvirker til økonomien, så må I gerne bo her, fordi jeg har ikke så mange penge her, som I nok kan se. Her der har jeg et rum. Jeg ved ikke, hvad det er endnu, fordi vi har ikke nogen vægge. Ja. Hvad er der med hans øjne? De ser totalt mystiske ud. Jeg har ikke nogen øjenlæge i byen endnu, så der skal du nok ud i verden og se, om du kan finde en øjenlæge derude. Altså, hvis det er noget, du skal have fikset. Det kan godt være det med vilje, han ser sådan ud. Jeg har lige råd til en væg mere. Wow, hvor er jeg bare rig, hva'? Det går mega langt. Billedet, please. Hvorfor er der flyvende talebobler? De er helt op i luften. Jamen, så har jeg tænkt mig at stå stille lidt. Billedsession. Ikke fordi jeg skal noget alligevel. Jeg står bare og venter på, at jeg tjener penge. Jeg tror, de er færdige nu. De er alle sammen skrevet tak. Så har vi lige... Vi har faktisk ikke råd til en væg endnu. Okay, det er jo faktisk bare super ærgerligt. Men så tror jeg faktisk, at jeg vil stille mig her ved siden af dem, der står her. Og så tror jeg, at jeg vil takke af for i dag. Husk at svare på quizzen, og hvis det er, at du ikke kender svaret, så kan det jo også godt være, at du kan gå tilbage i videoerne og kigge. Spørgsmålet var, hvad hed den serie, som jeg sluttede af med at dø 100 gange i Minecraft? Det kan du eventuelt lige svare på. Jeg kommer nok ikke til at spille den her tycoon mere, fordi jeg synes, det tager alt for lang tid. Men hvis du har nogle rigtig gode tycoons, som jeg ikke har prøvet endnu, så må du rigtig gerne komme med nogle forslag lige nede i kommentarfeltet. Jeg elsker tycoons, og jeg vil gerne spille mange flere. Men ellers, så håber jeg bare, at du har en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!